af det overarmen, tror jeg. Hun ender på en femteplads. Bengtsson med mindre, at Svoboda kommer over her. Skal vi have en ny europamester? Det skal vi! Skuffende indsats af Svoboda. Og pludselig så er der altså kun fire kvinder tilbage til at kæmpe om medaljer. Det er Sidorova, Sukh Krasnova, Rutsi